Som altid. Når så nogle konkurrencer skal ende, så skal vi sidde ude bagved og være så tæt på at komme op og slås. Fordi det faktisk er virkelig, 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 virkelig svært at skulle vælge én vinder på sådan en aften her. Fordi der er så mange fede melodier, gode akkordrundgange og fede bands her i aften. Så det har altså taget rigtig, rigtig lang tid for os, fordi vi er så mega, mega sejre altså. Men nu, først og fremmest, nu vil vi lige starte med, at vi vil faktisk uddele, i stedet for én pris, vil vi uddele, hvor mange? Tre priser. Så nu vil jeg give ordet til Alice. Værsgo. Aftens første pris er en spirepris. Det er en officiel pris for en, som er godt i gang, som har gjort et indtryk, og som vi rigtig, rigtig gerne vil høre mere til. Og som vi gerne vil have arbejder videre, bliver ved og bliver bedre. Fordi det er rigtig, rigtig godt på vej. Aftenens pris gives til et indslag, lad mig sige det sådan, med sindssygt meget mod, sindssygt god sangskrivning, sindssygt gode instrumentfærdigheder. Bliv ved med det, du gør. Det er sindssygt godt gået. Til Magnus Felix. Kom her og modtag en ros og en musikalsk hilsen fra alle tre dommere. Ja, yeah. Jeg har fået æren af at overrække næste spirepris. Og det går til et band, som jeg oplevede i løbet af koncerten, at fint samspil, alt er godt, det er hyggeligt, skønt. Men så pludselig så løftede taget som et originalnummer. Det kan jeg virkelig, virkelig godt lide. Og I gjorde det helt sindssygt godt. Faktisk så godt, så vi med en meget, meget, meget kærlig løftet pegefinger siger, at I må aldrig spille kopimusik igen. Fordi I skriver pissegode numre. Okay? Det band, det er The Seeds. Hej, det er jer, kopimusik. Og nu, aftens hovedpris. Det var altså her, vi var så tæt på at komme op og slås. Men der er altså fundet en vinder, og bandet kom herop og blæste os om kul med sin helt egne numre. Et lidt kort sæt, men det gjorde det altså for os. Så vi vil gerne sige stort tillykke til Animal Farm.
for det, for at vi må komme og spille. Det var helt vildt fedt. Og vi kan sige tak til nogle af vores musiklærere om den efterskole, vi går på. Det har været skide sjovt at være. Tusind tak. Tusind tak for i aften alle sammen. Skru op er færdig for i år. Der er nogle bands. Vinderbandsene, de fortsætter i et forløb hos Bandakademiet. Men husk lige, vi er tilbage igen næste år. Og husk at melde jer til igen. Fordi det bliver bare bedre og bedre med jeres sange. Vi glæder os til at se jer igen. Vi ses til næste år. Hej igen.